Ja. Det er første fase i mitose. Ja, første fase. Og det der sker, det er, at kromatiden, den snos kernen der rundt om der ved det sorte, med sorte det opløses, og centriolet fordobles og lægges i hver pol, som visualiseret her, hvor de sådan bevæger sig væk. Og de har nogle, hvad hedder det? De har nogle seje tændtråde, som er de der tråde, der stikker ud af de der røde dimser, som ligner og i brandhaner. metafasen, den starter, når kernemembranen den nedbrydes. Ja, og det er det, der er rundt om. Der, hvad hedder det, hiver tændtråden fat i kromosomet. Det er lige, hvad de gør. Og trækker det ind ved ekvatorialplanen. Ja, jo, ja. Og centrolerne står ved hver sit pol. Ja, og så det, der sker i næste fase, anafasen, det er, at de spalter. Ja, centrolet spaltes, altså ja. Kromatidtråden sammen, og kromatid trækkes til hver sit pol. Ja. Så når vi til den næste fase, jo, sidste fase, som hedder telofasen, hvor den deler sig i to, fordi kerner i membranen dannes bag kromatiderne, når de vikles ud mellem de to forskellige celler. Tak fordi I lyttede med i dag. Det var Sofie Frisk og Clement Christian Valmøller. Ha' en rigtig dejlig aften. Vi ses næste gang.